Jeg vil nu i korte træk vise, hvordan min fremgangsmåde er på at lave en glashund. Og det første jeg gør, det er, at jeg går på nettet og finder en egnet stilling, som jeg kan føre over på glas. Og der er jo masser af billeder her, som men det skal ligesom være en, der sidder ned. Det er det, der virker bedst. Og jeg har faktisk en her, som ser meget god ud. Og den kopierer jeg så og fører over på et dokument, som jeg så printer ud. Og så tegner jeg lidt videre på den der og regulerer, så det kan komme til at passe til en glasfigur. Nu har jeg så fundet ud af, hvordan jeg synes, jeg vil skære den. Og der skal selvfølgelig også en lille hale på. Og det er jo nødt til at lægge lidt ind over hinanden, det er forskellige, for at det kan brænde sammen, når jeg når dertil. Så det næste jeg skal nu, det er så, at jeg skal lige have fundet noget glas og have det ført over på glasset, så jeg kan skære efter det. Den er rigtig stor, den her. Sådan. Og så begynder jeg så ligesom at overføre det på glas, sådan som jeg synes, det skal skæres. Og det bliver jo skåret i flere stykker, som sådan bliver lagt oven på hinanden. Men det gør så også, at der bliver lidt reliefvirkning på figuren, når den er færdig. Så kommer det til at virke sådan lidt mere rigtigt. Så det var så det ene stykke. Så skal vi have snuden, og den er jeg nogle gange nødt til at lave et par gange, fordi det knækker. Det er lidt svært at lave det her. Jeg bruger ikke glassav, og synes egentlig det er en sjov udfordring at få det skåret med en almindelig glasskærer, selvom og det er så det her, der er lidt svært nogle gange at få lavet, men det plejer at lykkes for mig. Så det eneste jeg mangler nu, det er øjnene og snuden, og det tager jeg i. Selve glasset her, det er vinduesglas, at jeg køber, og så drysser jeg farve på, når jeg når dertil. Så øjne og snude, det skærer jeg i noget baoliglas, som kan forenes med vinduesglas, når det bliver brændt. Og grunden til, at jeg bruger baoliglas, det er, at så kan jeg tegne de der små hvide lysprikker, der skal i, for at give det liv. Det kan jeg ikke, hvis jeg drysfarver det. Så nu er jeg sådan set klar til at råskære det. Og det er ikke fordi det skal gøres særlig hårdt, men jeg bruger 2 hænder for ligesom at styre bedre. Det har jeg i hvert fald fundet ud af, at jeg har nemmere ved. Selvom det måske ser lidt voldsomt ud. Hvis det nu knækker, så
så. Så kommer den her svære snude, som jeg skal måske arbejde i nogle gange. Og det skal man jo som regel, når man lige skal vise noget, jo. Sådan er det. Det gik. Nu har jeg så gjort klar til at slibe det, og for lige at beskytte mine øjne, så skal jeg lige have dem her på. Og så larmer jeg lige lidt her. noget at sige. 17 stykker blev det så til. Det skulle gerne ende med at blive en beaglehund. Nu har jeg så fået det slebet, og jeg har fået det vasket rent for skærolie. Så nu er jeg så klar til at lime det og gøre det klar til brændingen. Nu begynder jeg så at lime, og det er for at det ligesom kan blive på plads, mens jeg bærer det over i ovnen, og mens jeg drysser farve på. Så det vil jeg så gøre nu. Og jeg bruger noget hurtiglim, så det vil sige, at det er noget med at være meget forsigtig, at tingene passer og sidder, hvor de skal, inden jeg limer det. Og så har jeg lige taget sådan et par hjælpestykker her til, at ørerne ikke falder ned. Sådan. Og de passer så meget godt ind til hovedet, fordi det har jeg jo skåret ud af samme stykke. Og det kommer mig så til gode nu her, hvor jeg skal til at lime det. Og jeg lader simpelthen limen kravle ind under, for ellers så kan jeg ikke nå at få det sat ordentligt. Hvis jeg løfter det. Ja, nu sidder det i hvert fald. Og så har jeg så lige de der små hjælpestykker. Det er så også for, at når det begynder at brænde, at ørerne ikke smelter for meget bagud. De skal jo sådan hænge lidt fremad. Så den vil jeg lige sætte på her. Så tager vi lige den her med det samme.
jeg så færdig med at lime den sammen, og den er klar til at komme over og få noget farve. Der er så lidt, der er lige lidt tusfarve bag ved øret på et lille ekstra stykke, jeg har kommet på det, men det brænder helt automatisk væk. Nu har jeg så fundet noget farve frem, og det er sådan cirka de 4 farver, jeg regner med, jeg skal bruge til beaglen her. Så jeg vil så begynde at drysse, og så kigger jeg lidt på billedet imens, så jeg får det nogenlunde til at blive som jeg vil have det der. Jeg starter så med den hvide farve her. Og selvom der så kommer drys på halsbånd, og det tager jeg af bagefter. Og der skal lidt hvidt på snuden også, kan jeg se. Og så skal der også lidt lysebrun på. Her er det. Og så er den lidt lysebrun nedad. Og så. Ja. Nu er jeg så nogenlunde færdig med at komme drysfarve på. Så skal jeg jo lige have frigjort det sorte glas her, som skal være halsbånd, og så næse og øjnene. Nu skal jeg så lige have givet den lidt liv i øjnene. Det var ikke det rigtigt. Det er sådan lige det, der gør, den ser lidt levende ud. Så er den klar til at komme ned i ovnen. Du kan godt se noget. Ja, nu skal jeg jo så lige se, om det er den rigtige program, jeg har den på nu. For det er ikke lige meget, hvad glas det er, hvor højt det skal op. Men jeg kan se, at det er det rigtige program. Så den er lige klar til at starte nu. Jeg skal lige have fundet lidt mere at fylde ovnen op med, så starter jeg. Nu er det jo så spændende, hvordan og hvorledes det ser ud. Den er da vist blevet meget god. Den er jeg meget godt tilfreds med. Nu har jeg så hældt lim op. Det er 2-komponent epoxy, at jeg bruger. Og det bruger jeg, fordi det er det, der er stærkt og holder godt. Og det er jo nødvendigt, når det er, at den skal kunne sidde fast på en fod. Og jeg har så valgt en glasfod, som jeg har brændt med farve på. Det kan være en marmorfod, det kan være andre ting, jeg bruger, men nu er det altså en glasfod denne gang her. Og jeg har lige slæbet glasset lidt der, hvor limen skal sidde, for at det skal binde rigtig godt. Og nu den så lige, der skal lige have balance, og så skal den lige sidde sådan en 10 minutters tid. Så kan den flyttes. Jeg skal nogle gange lige holde lidt øje med den, at den ikke glider lidt, men